Det næste levende billede, det er fra Aalborg. Landprægnervej Peter Mertz og La Jasmin. Ridder her i ridderhesten.com-gruppen, der fører sig Erik Biler i tiden 55,08 sekunder. NSX nye sur, hun viste jo, hvordan tiden også kunne rides i den her klasse. Nadia, hun red jo fremragende tid i 52,74 sekunder, dagens absolut hurtigste tid, men alligevel dog med 4 fejl på Calderon.